Velkommen til endnu et afsnit af YouTube Ugen, der gik. Mit navn er Logan, og lad os så springe ud i det. En ny uge er gået, og lad os da kigge på de mennesker, som har uploadet nogle videoer, som har underholdt mig den her forløbige uge. Den første person, det er en fyr, der hedder Jeppe Røn. Jeppe Røn har lavet et skoleprojekt, der handler om netetik. Ufattelig spændende video at se, og det får lidt tankerne til at køre. Ja, det handler om folk, der behandler hinanden dårligt via nettet, skriver sure beskeder og grimme ting og sådan noget. Der går ind og tjek den ud, den er klart værd at kigge på, den sætter ens tanker lidt i gang. En anden, som også har været lidt op på de kanter der, det er den altid smukke Christine Slot. Christine har også været udsat for en del ting, og det har hun været i rigtig, rigtig lang tid. Jeg synes personligt, det er enormt synd for hende. Hun gør det sgu rigtig godt, og hun fortjener meget bedre end det. Så de folk, som render rundt og troller derude og laver falske profiler og pisser papir, jeg kan kun sige en ting til jer. Har I meget, meget lille diller, eller har I bare ikke noget liv? Kan det passe, at jeg er så fucking jaloux, at I skal gøre sådan noget? Altså, hvad er det, I får ud af det? Ikke en skid. I er bare til grin. Ikke en skid af det. I er fucking til grin. Alle andre mennesker, jeg gør, end jer. De sidder bare og griner af jer og tænker, hold kæft, hvor har I et uselt liv? Hvad er det, der sker for jeres hoved? Synes I selv, I er seje? Fordi det er I helt seriøst, ikke? Så fuck af. Når vi nu er over det, hvem de satte i bås, og så lad os lige snakke lidt om Brian from Denmark. Brian from Denmark har lavet spillet, dog ikke helt rigtigt, men han har lavet et Prison Break i Minecraft. Jeg følger ikke selv med i Minecraft, men ja, han har lavet det sammen med Molle. Jeg synes, det var pisse sjovt. Mega griner den måde, de laver det på. Rigtig god dynamik, de to har sammen. Tjek hans kanal ud, og som sagt, linken er nede i beskrivelsen. En fyr, som jeg bare synes bliver sejere og sejere, det er IQ Miller. IQ Miller har lavet en rollercoaster-agtig-ish ting med hans kammerat. Det er ikke rigtig en rollercoaster, men det er en stol, der er monteret på sådan en ting, der drejer rundt, som bliver trukket af en ATV. You don't get my picture, fordi jeg fandt det heller ikke. Men det ser fucking vildt ud, og ja, sign me up. Fuck, det kan jeg godt at prøve. Den altid kreative FrameFan1 har også været på banen den gang. Han har faktisk lige i dag uploadet en video, der hedder Kaffebønderen, som jeg personligt synes, der er mega sjov. Pjavn er også med i videoen. Tjek den ud. Hvis vi hopper over på Mesas kanal, så har de lavet endnu et afsnit af Mesa Weekly med deres verden Morten Mønster. Det er altid sjovt at se. Gå ind og tjek det ud. Det kan være, at de reklamerer for nogle YouTubere, som I måske ikke helt kender. Så ja. Hvis I bliver ved Morten Mønster og hopper over på hans kanal, så har han lavet to videoer den her gang. Det ene, det er, handler om et røveri, og ja. Fucking griner han lavet. Jeg kan ikke sige andet. Og den anden, der ligger han stemme til noget Hannah Montana-film. Jeg sad vitterligt og grinede af de to videoer. Tjek hans kanal ud. Han har lavet så mange videoer, at de bliver bare sjovere og sjovere. Hvis vi springer over på en kanal, der hedder Our Crazy World, så vil jeg se Christian Bruno og hans kæreste. De har taget en tur på picnic, og ja, de hygger sig fandme meget, og det er mega sjovt lavet. De er virkelig, virkelig morsomme. Er man lidt mere til de rigtig, rigtig lækre tøser, gå over og tjek Simone Wulfs kanal derude. Hun er i gang med en taste-test med hendes veninde Amanda. Og ja, hvad kan jeg sige? To tøser, der er blindfoldet. Need I say more? Bliver vi lækre damer, så lad os lige gå over til Super Pinky Kitty. Hun har været til SVS-con, og det er sådan noget cosplay. Og hvad kan jeg sige? Så må hun ikke være lækker nok i forvejen, så prøv at forestille hende i et cosplay-kostyme. Hvis I ikke kan forestille jer det, så tjek hendes kanal ud, og hvis ikke, tjek den ud alligevel. Er man til mere hygge end hjemlig hygge, med varm kakao og et lille tæppe, så gå ind og tjek kanalen, der hedder RealGhostHunting.dk ud. Det er gutterne og gutinderne fra GhostHunting.dk. De har været ude i privat hjem derude med deres kamera og deres gadgets, ting og lange. Og for at se, om der findes spøgelser derude. Prøv at tjekke den ud og gøre jeres egen vurdering af, hvad fanden der foregår derude. Ufattelig spændende. Også den her uge, der skal vi sige tillykke til nogle stykker. Den første, vi siger tillykke til, det er Armin. Armin har nået 90.000 subscribers. Det er fantastisk, og han er utrolig talentfuld. Han har lavet en 90.000 sub special, hvor han spiser en durum med noget chili i. Velbekomme, siger jeg bare, og stort tillykke herfra. En anden, vi også siger tillykke til, det er Stu Blågårds. Han har nået 80.000 subscribers. Fantastisk, og han gør det bare godt. Hans videoer er fantastisk gode. Han har denne gang lavet en subspecial, hvor han taler med sig selv som 16-årig, og det er faktisk meget sjovt at se, hvor meget man egentlig har ændret sig på så få år. Så skal vi også sige tillykke til en gut, der hedder Benjamin Jønsson, tror jeg han hedder. Hvis jeg udtaler navnet forkert, så fucking undskyld. Men 50.000 subscribers, stort tillykke herfra. Han har lavet en video, hvor han sammen med hans kammerat får sat sådan en strømting her på armen, hvor hans kammerat så stiller ham nogle spørgsmål, svarer han forkert, så får han strøm.
Personligt havde jeg nok ikke sat den på arm, måske på dealer, og vi rører noget af den stil der, og så skulle den ellers bare trykke sig mok. Men that's me. Den sidste vi også siger tillykke til, det er Son Michael, eller Son Michael. Jeg må snart finde ud af, hvordan fanden man siger det navn. Han har nået 9.000 subscriber, også kæmpe tillykke herfra. Du suser bare deroppe af, og du gør det pissegodt. Fantastisk gode videoer. Han har den her gang lavet en Bean Boozle Challenge, ikke hvor han sidder og spiser en af gangen. Nej, han tager hele kæftet, dumper det ind i munden, og så skal der ellers bare typisk. Fy for satan, siger jeg bare, og stort tillykke herfra. Som altid til sidst i nyhedsudsendelsen, så skal vi lige over og tjekke på vejret, så lad os hoppe ud til vores udsendte medarbejder og se, hvordan fanden ser vejret ud i Danmark lige nu. Tusind tak fordi I så med. Hvis I vil se nogle af videoerne, så er der link ned til beskrivelsen af dem, som jeg har snakket om i hvert fald. Hvis I kunne lide det her, jamen, så er I velkommen til at give det et like. I må meget gerne subscribe til min kanal. Der kommer en masse af det her pis og det her show, jeg kører hver uge. Gerne om søndagen, nogle gange om mandagen. Ah, fuck up sometimes. Men ja, I må have det godt, og jamen, fuck af herfra.